This is a town with the E Camp found. E Cat Fam, this is the name of the sham. This is a cham with the E Camp found. E Cat Fam, this is the name of the sham. This is a town with the E Camp found.

og velkommen til den her næste video i rækken om øh, hvordan man bruger iCam Live Pro og øh, jeg hedder Ejner Isensen og jeg skal gå igennem lidt der har med øh, kommentarer at gøre i dag kommentarer og reaktioner og så har vi øh, en lille gennemgang af hvordan man bygger en scene op så i har en idé om hvad det er vi gør når vi øh, laver en scene men øh, det kommer jeg meget mere tilbage til lige om lidt øh, velkommen til og håber I får noget ud af dette kursus. Så er vi klar til at gå lidt igennem her med scener og øh, kommentarer. Og jeg vil starte med kommentarerne, fordi det vi sidder i nu er faktisk en scene, der er bygget op med øh, grafik i en ramme, og jeg har sat en tekst på her, hvor der står, hvor jeg kommer fra. Og hvis man hurtigt lige skal øh, vise, hvordan man kan ændre noget her. Øh, så kan vi gå op og øh, prøve at se, om vi kan få lov til at få den i live demo mode. Det var den her. Så nu kan I se, hvad det er, jeg sidder og arbejder med her. Øh, hvis man gerne vil have noget mere tekst på sit skærmbillede her, så øh, starter det nede i venstre hjørne i mit tilfælde her. Og jeg skal lige sige, at alle de her vinduer, som vi var inde på i en af de andre videoer, der kan I altså selv bestemme, hvor de skal være henne. Det her det er det setup, jeg har på min iCam. E og normalt, når jeg laver live, så er jeg nede på en større skærm, og jeg har to skærme, som jeg kan dele det ud på. Så iCam kører fra en større skærm, hvor der er plads til det lidt mere end den her, og så en større vindue. Men det er, så I har en idé om, hvordan det ser ud. Men hvis vi vil have et tekstfelt på her, så øh, kommer vi ind i det ved at trykke på øh, T øh, nede i hjørnet i venstre side, på, øh, og det er i den menu, der hedder Overlays, øh, vi skal ind i. Og her kan jeg for eksempel øh, skrive, øh, fordi jeg er mange gange øh, på øh, internationale streams, og så plejer jeg at sætte et skilt på her, øh, så folk kan se, hvor jeg kommer fra. Uh, og det er naturligvis uh, Danmark, vi sidder i, og vi uh, kan se her, at uh, baggrunden den står til ingenting. Uh, men hvis nu sætter en hvid tekst op på en hvid baggrund i det her tilfælde, så vil det ikke uh, være så nemt at se. Uh, så uh, det nemmeste at gøre her, det er at gå ned her i back uh, eller i baggrund, background står der. Vælge farve. Den er lige nu sat til hvid, øh, men øh, for at gøre det lidt nemmere at se, så kan vi jo selvfølgelig lave det i de danske farver også, øh, så den bliver rød i den her øh, udgave. Sådan er. Og så øh, tilføjer vi den på skærmen. Nu kan vi lege med den her i stedet for. Den er her, øh, teksten, og vi kan sætte den op i hjørnet, så folk kan se, hvor vi kommer fra. Rosa. Der kommer jeg til at rykke lidt på øh, mit billede også. Og det er jo så også den ting, øh, man kan herinde, men øh, vi rykker lige tilbage igen, øh, så vi kan få øh, det hele på plads, så det ser nogenlunde ud igen. Og for at undgå det her, nu er det fordi, at jeg er i, øh, jeg skal demonstrere det her før, men for at, at undgå det her med, at man rykker rundt på noget, så kan man hernede, Øh, sæt en på ved at klikke her, så låser man alle de ting fast man har lavet, men vi er jo i gang med at lave noget lige nu, så øh, vi kan ikke gøre det endnu, øh, og den her den skal lige være lidt mindre, så den kan være inden for skærmrammen, så er det Danmark vi er i gang med, den øh, placerer vi her, hvis vi ikke er helt tilfredse med hvordan den ser ud, så har vi stadigvæk nogle muligheder for at gå ind og ændre på noget her, øh, vi kan sætte... Øh, en øh, ramme på, Æ, hvis vi gerne vil have en hvid ramme øh, på den her så er den sat til hvid i øjeblikket men der er ikke nogen og det er fordi den her med bredden øh, som de kalder det på rammen den øh, står til 0, nu kan I se der kommer en ramme rundt om øh, Danmark derovre og det er så en af mulighederne så kan man gøre det gennemsigtigt hvis det er det man vil hernede Æ, og det ser pænest ud sådan her Æ, man kan rotere det rundt og få det til at vende på hovedet. Det giver ikke rigtig nogen mening her. Men øh, blandt andet det er den funktion, jeg har brugt ude i venstre side af min skærmbillede. Her hvor der står CSLive.dk, der har jeg bare vendt øh, teksten. Så er der øh, et perspektiv. Man kan få det til at se ud, som om at man øh, kommer flyvende ind, når man bliver stoppet her. For eksempel, så står det lidt på skrog. Øh, og det er så øh, et par af de øh, effekter, man kan lægge på herinde. Og så skal man øh, bare have tryk her igen, så er vi færdige med hvordan man øh, indstiller det, og så er vi tilbage igen, øh, hvordan man kan se eller så man kan se hvordan billedet vil, vil se ud. Jeg satte den i live demo, øh, før, vi hopper lige ud af den igen, så nu kan I se igen hvordan det her det ser ud når det hele det ser normalt ud. Men øh, i øh, første omgang så tager vi og kigger lidt på det der hedder kommentarer. Hvis man nu er på YouTube. Øh, og øh, der sidder nogen og kigger på en, øh, og, øh, og så de har de lyst til at skrive en kommentar eller stille dig et spørgsmål eller et eller andet. Så dukker spørgsmålet op øh, herude i vores øh, kommentarfelt. Øh, og øh, for at I kan se det, øh, så vender jeg den lige igen. Kommentarfeltet har vi herude, øh, hvor jeg har sat den op, så jeg kan se hvad der kommer ind. Så er der nogen, der kommenterer på YouTube og for eksempel skriver eller andet til jer, så kan det være, at de skriver måske hej, siger live, kan vi bare skrive her. og så en emoji på, hvis man vil det, det har jeg så ikke lige ved hånden, så jeg tager den på den gamle fasong her. så siger vi, hej, siger live, og så trykker vi bare enter på den. Så kommer den op på skærmen her, og her kan I se alle dem, der kommenterer, og hvad det er, de kommenterer på. Hvis man synes, at det er en spændende kommentar, og man bare gerne vil vise på skærmen over for andre, hvad det er, der kommer ind, så trykker man på "at Broadcast, og så kommer kommentaren ind her. Og den kan man så flytte rundt på, alt efter hvordan man vil have den til at se ud. Og vi kan gøre den mindre. Vi kan lave det... Feltet større, men øh, normalt så synes jeg, det vil passe bedst, at øh, det er inden for ens øh, billedramme. Og da den kan være forskellig, ja, så må man justere det undervejs. Men ellers find et sted, hvor den øh, passer godt øh, på skærmen, og så øh, lad den stå her. Når man ikke vil have den øh, stående på skærmen mere øh, med meddelesen, trykker den bare på remove, og så forsvinder den igen. Og sådan sker det hvad hedder det hver gang, at man går ind og, og, og skriver noget her, eller der er nogen, der skriver, fordi nu er det jo mig, der sidder og skriver her øh, til mig selv. Og så øh, kan vi prøve at skrive øh, tak for det her, og hvis vi så sender den afsted, og så kommer den til at stå igen og ind, øh, med teksten. Og teksten, skal jeg lige sige, den kan man lave om her, hvis man nu synes øh, igen at man vil redigere lidt i det her, så kan man uh, redigere, hvordan uh, boksen skal se ud, hvordan tekstmagen skal se ud. Uh, vi har lavet en uh, baggrundsfarve her. Uh, den kan man også ændre på, og man kan sætte en ramme omkring her, ligesom vi så før, hvis vi ville have en lille hvid ramme på, så gør vi det her. Og det fungerer akkurat, ligesom da vi lavede det med Danmarks skiltet for et øjeblik siden. Vi kører tilbage igen ud med den kommentar og det er i det store hele den måde kommentarfeltet det virker på hvis man går op øh, under favoritter her så øh, kan man øh, se hvilke favoritter man har valgt og det er øh, når man sidder her og kigger på kommentarerne så kan man stjernemarkere dem alle dem der bliver stjernemarkeret, de kommer op i toppen i den øh, tidsrækkefølge, følge øh, alt efter hvordan man nu har fået øh, trykket på dem øh. Det kan være praktisk, hvis der er nogle øh, favoritter eller nogle øh, kommentarer, der stiller et spørgsmål, for eksempel om man gerne vil svare på, så kan man samle dem i en øh, liste her, så man kan gå ind og svare på spørgsmålene i den rækkefølge, de var kommet ind øh, tidligere i en podcast eller et eller andet. Så det er den mulighed, I har med øh, kommentarerne herude. Det er lidt smart. Øh, og øh, lige nu, der virker det øh, på øh, blandt andet YouTube og også Facebook. Men øh, indtil videre, det vi ved, så stopper Facebook den her mulighed, hvis man øh, streamer til en Facebook-gruppe. Men ikke hvis man streamer til ens egen side, der skulle det gerne stadigvæk kunne lade sig gøre at bruge de her effekter. Så øh, det er sådan, som det er. Og så skal vi lige øh, over i øh, vores scener her, fordi det sidste jeg lige vil vise jer i den her øh, øh, video, det er, hvis man nu vil øh, lave en scene. Den står, som I kan se herude, på øh, øh, en scene, jeg har kaldt øh, What is øh, Ikem Live? Altså, hvad er Ikem Live? Det var øh, en af de scener, som jeg genbruger fra en af de forrige kurser, øh, vi har lavet her. Så... Øh, den øh, står stadigvæk på den her, men hvis jeg vil have en ny scene ind i øh, her, og så starte den helt forbundet af, så trykker jeg på plus. Og så får jeg en helt øh, ren skærm med en ny scene. Den øh, kan enten være sort eller med farve på, ligesom jeg har her, fordi jeg har sagt, at baggrunden skal være øh, farvet øh, her, og hernede, hvis I kan se den hernede, der kan I selv bestemme, hvilken farve øh, som baggrunden den skal have. Øh, så kan man gå ind og lægge noget grafik på. Og hvis øh, der findes både grafik, der bevæger sig, og der er grafik, der står stille. Og øh, jeg ved fra min computer her, at det er nemmest at finde noget hurtigt af det, der står stille. Øh, så jeg går hurtigt ind og finder min øh, grafik her. Øh, og den øh, skal ligge ind under min øh, gruppe her. Øh, under mit eget navn ved jeg, at der skulle ligge noget under den her. Og hvis man så går ind og kigger på noget grafik, så åbner vi lige her, så vi kan se, hvad det er for noget grafik, vi har med at gøre. Og der er noget her, der hedder Overlays, og det er Overlays, vi skal ind og arbejde med for at få det her til at se lidt bedre ud. Her er nogen, der er animeret. Dem kan vi ikke se, men her der er der en en ramme for eksempel, og hvis vi prøver at tage den, og så øh, håber, at den vil være med, så øh, har vi en, en ramme her, der ser sådan her ud, og den kan man jo scrolle, og du kan gøre næsten lige, hvad du vil her. Vi prøver at placere den her midt i øh, billedet cirka, og der er en streg, der kommer frem her, så ved vi, at vi er midt på, øh, og det plejer at virke den anden vej også, så vi også ved, om den er øh, rigtigt, når den er vandret og vi skal lidt til venstre her, for at få den til at være lige øh, centreret i det hele. Det var en øh, baggrund, øh, og der vil vi gerne have vores kamera ind. Øh, og der skal vi så trykke på kameraet dernede, for at få et øh, kamera med her. Og den kom der. Den er øh, så sat ind til at, at være det, som man kalder en, en squirgle her. Øh, vi prøver lige at gå ud og se, om vi kan ændre på det. Det gør vi heroppe i video -kilde, som er den øverste video-source, og der står den på skrækkel, som I kan se. Man kan lave det om til en cirkel, så ser det sådan her ud. Du kan lave det om til en klassisk 4-3, en gammeldags tv-skærm i det format. Man kan lave det i... Højformatet, og det er jo det, vi skal bruge på øh, Instagram, og så lige med at få det her til at passe i rammen. Det er det, vi skal bruge øh, på blandt andet Instagram og Shorts, når vi kommer til det senere. Men øh, det er altså den mulighed, der også er herinde for at, at lave det om. Men øh, den mest normale, det er den, der hedder WhiteScreen, og den er her øh, på 16.9. Øh, og for at man skal have den størst mulige fleksibilitet, så plejer jeg at vælge, når jeg arbejder med det her, at, at, at det skal være noget, der Fordi hvis den står på custom, så kan jeg selv bestemme både øh, i, i retning og hvad det skal være, øh, hvor stor øh, jeg vil have det, og hvor jeg vil have det placeret henne. Øh, så vi prøver lige at lave en 169 ramme her igen. Kan vi se øh, på linjen at nu er vi øh, midt i billedet og så lader jeg den lige stå her et øjeblik. Hvis jeg så gerne vil have mit navn på, så går vi ned igen her og så trykker vi på øh, tekstfeltet og så kan jeg skrive her igen øh, mit navn her. Og der vil jeg gerne øh, denne gang have en øh, blå øh, baggrund øh, og så går jeg ned og vælger baggrunden her. Og så skal vi have den til at blive blå. Øh, og det er her, vi gør det. Op på baggrundsfarven, Finder den blå. Og til, Så har vi simpelthen en blå baggrund hernede. Øh, så det er faktisk nemt at lave. Øh, så er der en øh, mulighed. Øh, for at, at skifte lidt på nogle... Øh, Afstanden mellem bogstaverne, det er der ikke i den version jeg bruger her med den skrifttype, men man kan af. Øh, der er, i nogle skrifttyper, der kan du ændre afstanden mellem bogstaverne. Man kan lægge en øh, effekt på, hvis det skal være en skyggeeffekt. Øh, man kan få den til at lyse op, og hvis man synes at det, det er sådan det skal være, trykker man på Add hernede. Så kommer den øh, frem i sin her igen, og så kan jeg sætte den lige nøjagtigt hvor jeg vil på skærmen, til højre, venstre, de fleste. Øh, sætter den i øh, venstre side, men du kan også øh, godt sætte den i højre side. Og det kommer så også lidt an på, hvad der er, man øh, viser i, øh, i sit billede. Øh, der er, kan, er mulighed for at lægge et ur ind. Så går man ind og vælger her. Det her det er så countdown, den står på lige nu. Øh, men vi skal ikke bruge nedtilling, hvis vi gerne vil have en. Øh, et rigtigt ur, der viser klokken, så kan vi også få det ind, og vi kan ændre farverne, og gøre det lige som vi planer at gøre, og så kan vi sætte det ned i ånden her. Hvis man synes, at der skal lidt fester farve på, han har sagt, at man kan gøre det her ovalt, eller gøre hjørnerne mere runde, så det ser lidt bedre ud, og man kan gøre afstanden større herinde, og det er noget man kan sidde og lege lidt med, fordi der er mange mange muligheder herinde. Uh, vi kan også gøre rammen større, så der, der er lidt plads til det. Og så har man lige pludselig et uh, ur sat ind hernede. Og hvis jeg nu uh, hopper ud af live demo mode, så kan I se hvordan det så vil se ud. Det er det signal I vil få ud, uh, der passer med det her. Vi skal lige tilbage igen til demo mode. Det var vi der. Og hvis I går ned og kigger ned i kameraeffekterne øh, hernede nu, øh, så mangler vi lige at få tilpasset mig i rammen her, og det kan man gøre ved at flytte lidt rundt på det hernede. Sådan, så sidder vi midt i øh, rammen her. Hvis vi nu er tilfredse med den her scene, så går vi op øh, indtil der er en hængelås og trykker på den. Når den er låst, ja, så er vi der, hvor vi skal være, og øh, der er ikke noget af det, der kan flyttes. Hvis man prøver at flytte noget, så flytter man hele øh, billedfeltet, og det er jo ikke meningen i det her tilfælde. Men det er det, som øh, sker, hvis man går ind og ændrer noget her. Hvis man så vil gerne vil spille noget musik, øh, eller man vil tilføje musik til den scene her, så har vi vores lydeffekter, og de er her, sound effects, og der har jeg øh, valgt øh, en lille en ud her, en af mine egne en kort jingle, som vi lige prøver at lægge på her. Den lyder sådan her. Og hvis vi så går hen og trykker på tandenhjulet ham, så kan vi justere lyden på den, og vi kan tilføje den til scenen. Og ja tak, det vil vi gerne. Så kan I høre, den er der. Den er tilføjet scenen. Så hvis jeg nu går tilbage her, det var det, vi kom fra. Og så den næste scene her så afspiller den jinglen. Og det er den måde, man bygger det hele op på. Der er faktisk ikke så mange andre muligheder her, end det vi har været igennem her, og så kan man simpelthen sætte det sammen, som man, nok, man gerne vil. Og jeg skal nok komme ind på det senere også, hvordan vi laver det, hvis det er til for eksempel Instagram, eller man laver shorts, eller videoer, der står op, ligesom når man sidder og kigger på det på en mobiltelefon Øh, der er, dem, jeg arbejder sammen med i USA. De har lavet en øh, grafikpakke, der passer til det her, så man ikke skal til at sidde og lave det selv. Den har jeg valgt at købe, den ville jeg prøve at demonstrere for jer øh, på et senere tidspunkt. Øh, måske i den næste kursusvideo. Men det her det var altså det, som jeg havde valgt at vise jer i øh, den her kursusvideo i nummer 4. Så øh, jeg hopper lige tilbage igen øh, ud, så det ser rigtigt ud for jer nu. Øh, og så kan I se igen, øh, hvordan det ser ud med den selve, det der øh, bliver sendt ud, altså broadcasten, det er det, som andre ser. Øh, nu kan I så se igen her, at øh, jeg har et øh, problem med min, pro eller problem, det er så mentale. men vi vil gerne ind midt i rammen her. Øh, det kom jeg så her igen, og så øh, er det så øh, på plads, som det skal være. Uh, iCam, det kan du downloade og få en 14-dages gratis uh, prøveperiode, og det kan du uh, på det link, der er her. Jeg skal nok lægge linket ud uh, sammen med det her kursus, så I kan trykke på det og uh, få adgang til uh, 14-dages gratis prøveversion af iCam live Pro Og jeg skal lige sige, uh, det er stadigvæk jo uh, gældende. Det er kun til dem, der har en Mac-computer. Hvis man har en uh, Windows-computer, så skal man bruge Uh, enten OBS Studio eller man kan også bruge uh, uh, noget der hedder Vmix. OBS det virker både til iCam e eller undskyld ikke til iCam e ja, det virker både til uh, Mac og PC Windows, uh, uh, men uh, Vmix er forbeholdt Windows ligesom iCam uh, e her kun er til Mac, men OBS uh, det virker begge steder og det kan mange af de samme ting, men det er meget mere besværligt. Der er flere indstillinger i OBS, og det er ikke så nemt at have med at gøre som det her. Så hvis du har en Mac-computer af det her, absolut, det vil jeg anbefale, hvis man skal lave sådan noget, som vi gør her lige nu. Så det var lige en lille hint her, og hvordan I får fat i iCam Live-brug. Det her det er det, der hedder green uh, uh, for lige at tage det med i denne her også. Uh, man kan dele skærmen, og lige nu er det simpelthen bare mit skrivebord, den uh, forsøger at dele i baggrunden, så I kan se det. Uh, der er lavet en kamera-ramme i det her tilfælde oppe i uh, venstre hjørne. Den uh, er der, den her er der ingenting i. Men hvis man vil, kan man selvfølgelig gå op her, og så sætte et uh, kamera ind, Lige nu er det øh, bare et øh, felt, men øh, hvis man lige hopper ud af den her, og så går herned igen ved vores kamera. Øh, I kan selvfølgelig ikke se, men det er nede i hjørnet, hvor jeg viste jer det før. Så øh, kommer der en ramme ind med et kamera, og den kan man så få til at passe alt efter, hvordan man vil herovre. Øh, og så har man lige pludselig plads til en gæst eller et eller andet, hvis man bruger en tv her. Så øh, der er simpelthen uanede muligheder i det her. Øh, det var øh, lige en øh, kort øh, gennemgang af hvordan øh, det her share screen det. Og øh, sidste gang der var jeg igennem det med priserne på pakker. Så hvis I går ind og kigger lidt øh, på øh, et af de tidligere kurser, så kan I se øh, hvad det var øh, vi gik igennem med pakkerne. Og hvad de koster og hvordan man øh, får fat i iCam øh, e Live Pro. Så øh, det er sådan set øh, ved at være slut for denne gang. I dag har I øh, været i selskab med mig endnu en gang. Ejner i sendelsen fra CSLive.dk. Jeg har lavet et nyt kursus her, øh, der handlede om øh, kommentarer, hvordan man bruger kommentarfeltet, hvordan man sætter en øh, scene op for bunden af, indtil der er lagt musik på, og den er klar til brug. Øh, det var alt, hvad jeg havde øh, at bringe i denne her omgang. Jeg håber, at alle har Øh, fulgt godt med, og alle har synes, at de har fået noget ud, ud af det. Ellers så vil jeg på et tidspunkt lave en øh, live Q&A, øh, og det bliver øh, nok øh, på Zoom, at det kommer til at, at lade sig give sig. Og så skal vi prøve at se, øh, hvad hedder det, hvis der er nogen, der vil være med, så laver vi en lille øh, workshop i e-cam, øh, og folk de kan stille spørgsmål live i øh, det her, øh, hvis der er noget, I gerne vil spørge om. Så, øh, men øh, vi mangler lige et par ting i... Øh, i kan nu, altså det næste, som jeg vil prøve at tage fat i det bliver, at, at vi skal se på hvordan man laver de her uh, scener med opræst video, som uh, det passer uh, til Instagram for eksempel, hvis man vil bruge det til Instagram eller til at lave shorts, uh, eller man i det hele taget, hvis man vil lave materiale hvor uh, billedet det står uh, lodret i stedet for vandret. Så uh, det bliver det næste, vi tager fat på. Uh, så er der vores uh, sektion med intervjuermod. Den skal vi også kigge lidt på, men der skal jeg have hjælp, fordi vi skal have nogle mennesker, vi kan invitere for at gøre det. Men det er også noget, jeg kommer ind på i en video, der har med I kan gøre. Så der er stadigvæk ting at tage fat på, og det vil jeg gøre lige så hurtigt, som jeg nu kan få det lavet. Men næste gang, der bliver det altså om, hvordan man laver det her med grafikken og hvordan man laver billederne hvis man bruger det til for eksempel Instagram så øh, jeg håber at vi ses øh, næste gang det var alt for denne gang jeg i for at sige at jeg siger tak for nu og på gensyn